Hej og velkommen til Mundhulen. I denne podcast taler vi om emner og dilemmaer specifikt rettet mod tandlægebranchen. Med særlig fokus på det, som vi alt for sjældent taler om. Eller det, som vi burde tale mere om. Mit navn er Anne-Mette Storgård, og jeg er tandlæge, coach og rådgiver. Jeg er jeres vært på denne podcast. Podcasten udgives i samarbejde med Elysée Dental. Hej og velkommen til endnu et afsnit af podcasten Mundhulen. Mit navn er Anne-Mette Storgård, og jeg er tandlæge, og jeg har glædet mig til at tale om det, vi skal tale om i dag, fordi det handler om fundamentet i vores branche, nemlig forebyggelse og fællesskab. Og med mig i studiet i dag, der har jeg to gæster, som virkelig kender hver deres område rigtig godt. Men lige før jeg introducerer dem, så vil jeg gerne lige komme med et par nedslag, fordi vi ved jo, at i Danmark så er det cirka 38% af de voksne danskere, der har caries, altså huller i tænderne, mens det er cirka 40% af voksne danskere, der har parodontitis, altså det vi tidligere kaldte parodontose. Og samtidig er det kun 60% af den voksne danske befolkning, der går regelmæssigt til tandlæge. Så vi har altså stadigvæk en udfordring, uanset hvad visse artikler i Ny og Næ, de postulerer anderledes, så er der en del store tandsygdomme stadigvæk, som vi bøvler med. Og med mig i studiet i dag, så har jeg to gæster. Og den ene gæst, det er tandlæge, tandplejer og Ph.D. Camilla Juul Perksen. Velkommen til. Mange tak. Og ved din side, der sidder tandplejer Patrick Gastrup Attermann. Velkommen til. Tak skal du have. Og jeg er så glad for, at I er med i studiet i dag til at tale om det her emne med forebyggelse, altså profylakse, og så skal vi også runde lidt med noget fællesskab i tandplejen, fordi det er også sindssygt vigtigt. Men lige for at lægge ud, så jeg lægger ud med dig, Camilla. Mange tak. Kan du ikke lige fortælle os lidt om din baggrund? Altså, du er jo ved at være et ret kendt navn i branchen, men kan du ikke fortælle, hvorfor blev du tandplejer og så senere tandlæge? Kan du ikke fortælle om den der rejse, du kom på? Det kan jeg absolut. Jeg kom hjem en dag i 4. klasse og helt fast besluttet på, at jeg skulle være tandlæge. 4. klasse allerede? Var 4. klasse. Tandbørste kørekortet? Ja, det kan godt være. Eller bare, jeg synes, det var super hyggeligt at komme over på klinikken, og kunne egentlig godt lide duften, og jeg synes, de her små dinosaurdyr, som jeg jo stadig har derhjemme, jeg synes, de var mega hyggelige at få. Altså det, man får som og tandtroldene og sådan noget der, det synes jeg bare, det var hyggeligt. Så hver gang der var et eller andet, så rendte jeg altid lige ned og sådan, jeg synes, jeg har en plet på tanden, kan I ikke lige kigge på den? Så jeg ved ikke lige, hvor det kommer fra. Jeg kommer ikke ud af en familie, der overhovedet er inden for sundhedsbranchen på nogen som helst måde. Så mine forældre, de tænkte, der 8. klasse opbrændt, at så måtte jeg altså godt lige få lov til at komme en tur hos deres egen tandlæge i praktik, fordi så kunne det være, at de kunne få det der rystet af mig. Men nej tak, jeg skulle bare fortsat være tandlæge helt 100%. Det satte bare benzin under bålet? Fuldstændig. Og så var jeg også i praktik i 9. klasse som tandtekniker. Ja. Og det synes jeg også var super spændende. Og så gik målrettet efter det. Så jeg vidste præcis i gymnasiet, hvad jeg skulle have i snit, og hvor meget jeg skulle op og have den aller sidste eksamen, for snittet havde været ret stabilt igennem det hele. Og så selvfølgelig det år, så steg det med 0,2. Nå. Og så kom jeg ikke ind. Okay. Og så brast verden lidt. Yeah. Men så var jeg ude at have et sabbatår, og så søgte jeg året efter, og så søgte jeg så både tandplejer og tandlæge, og kom så ind som tandplejer. Ja. Yeah. Og på det tidspunkt var den 2,5-årige. Og så snart jeg var færdig der, så var jeg lige ude at rejse, og så kom jeg ellers ind gennem kvote 2 på tandlæge. Og man må jo nok sige, at du har brugt din tandplejeruddannelse ret hæftigt også efterfølgende. Så det er jo faktisk en rigtig, rigtig god ting, du har med i bagagen. Jeg vil sige, det er faktisk hele min rygsæk, jeg har der. Altså jeg har hele den forebyggende del, den vejer rigtig, rigtig tungt i rygsækken og gør det fortsat. Men jeg var stadig nysgerrig på faget, og derfor valgte jeg at tage tandlægeuddannelsen oveni også. Ja. Og så blev jeg lidt nysgerrig på forskning, synes det var meget sjovt at lave bachelorprojekter, og så kom jeg ind og lave et skolarår eller et forskningsår. Så jeg tog tandlægeuddannelsen over 6 år. Ja. Og hvad lavede du skolar omkring? Jeg forskede i nyrepatienter og sammenhæng mellem infektion i mundhulen og det systemiske i samarbejde med tandlægeskolen, tandplejerskolen og Rigshospitalets nyreafdeling. Okay. Og nu, bare lige for at runde din i hvert fald delvist karriere, fordi at du har jo mange ting, men nu arbejder du så i en stor dental virksomhed. Ja, så nu arbejder jeg hos 3Shape, som laver de her trierscanner til tænderne, som de fleste nok kender efterhånden. Og der sidder jeg i deres forsknings- og udviklingsafdeling og
arbejder med det nye diagnostikmodul og AI. Og så har jeg så en dag om ugen til at være iværksætter og få resultatet af mit PhD-projekt ud i verden, som hedder CareGuard. Sindssygt spændende, og også helt vildt mange ting, du jo så beskæftiger dig med. Altså, man må sige, at du er gået all in i den her branche. Jeg vil sige, at vores hjelm har heller aldrig nogensinde set så kaotisk ud, som du gør nu her. Så et eller andet sted må man jo mangle timerne. Jamen, det er jo det. Man kan jo ikke trylle flere timer frem, end der er i døgnet. Og Patrick, nu får vi lige dig på banen. Ja. Og jeg er så glad for, at du havde lyst til at stille op, fordi at, vi kan lige så godt afsløre, at jeg skulle lige logge dig et par gange. Ja. Fordi det er jo ikke sådan, du lige har prøvet det her før, det her sådan koncept med at sidde og fortælle bag åbne mikrofoner. Jeg har mig nervøs. Ja. Men jeg er så glad for, at du havde lyst til at være med, fordi det er, jeg er glad for det er jo vigtigt at få repræsenteret tandplejen. Ja, absolut, det synes jeg. Og du er jo vores kliniske tandplejerindslag. Ja. Kan du ikke lige fortælle os lidt om din baggrund? Altså, hvorfor blev du tandplejer, og hvordan er du havnet der, hvor du er havnet nu? Ja, jamen altså, Camilla fik lige rusket op i nogle gamle minder, som jeg faktisk lykkelig havde glemt alt om, fordi at jeg var typen, der stak af for tandlægen, da jeg var lille. Ja. Og vi havde 2 skoler ved siden af hinanden, og den tandlægen lå på den anden. Så der blev man kaldt over sådan et kaldesystem. Ja. Og nu skal Patrick til tandlægen, og så løb jeg hjem, i stedet for at gå til tandlægen. Du var ikke en af dem der sådan tog din tid med at gå hen til tandlægen. Nej, jeg løb hjem, og så ringede jeg grædende til min mor om, at nu var jeg stukket af, så hun godt komme og hente mig. Nej. Ja. Nej, men så senere i livet, så var jeg faktisk ortopædpatient. Og det var en ret vild oplevelse. Okay. Ja, meget interessant. Og jeg fik lukket mig til at kunne være lidt med inde hos kirurgen en gang imellem inde på Rigshospitalet, som opererede mig. Jeg var faktisk lidt sammen med den ortodontist, som havde rettet mine tænder, og fik lov til at være lidt med i baglokalet og se behandlingsplaner og sådan nogle ting. Og det var mega spændende, så det drev mig ligesom til, at jeg vidste, at jeg skulle arbejde med mennesker, fordi jeg kunne godt tænke lige at flytte ting. Jeg kunne godt lide at flytte mennesker og arbejde med det, men jeg kunne virkelig også godt lide den der faglighed. Og det var håndgribeligt, og det var nørdet. Og der var ikke så mange forskellige facit. Der var ligesom kun ét. Ja. Og det kan jeg godt lide. Ja. Det behøver ikke være så abstrakt. Nej, så du er ikke sådan til, at det skal diskuteres frem og tilbage, men det er sådan 2 streger under facit. Ja, det har jeg det bedst med. Ja. Så du er også sådan en type, der godt kan lide at arbejde efter protokoller. Altså, hvordan er du i dit arbejde som tandplejer? Synes jeg er sådan rimelig systematiseret, med plads til kreativ frihed, når det skal være. Ja. Så jeg synes, jeg har bygget min hverdag op sådan, at jeg ved, hvordan jeg starter, hvordan jeg slutter. Så jeg er sikker på, at jeg har været det hele igennem. Ja. Men med forbehold for den enkelte patient, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Ja. Og hvordan er du så havnet i der, hvor du er nu? Jamen, det tror jeg har været en stor nysgerrighed på at udvikle mig, og ikke at gro fast. Og vi talte også lidt tidligere, jeg har været meget bevidst om, at hvis jeg har været den klogeste lokalet, så har jeg siddet det forkerte sted, så jeg har prøvet at flytte mig steder hen, hvor jeg hele tiden har kunne lære. Ja. Så en faglig nysgerrighed, men også en nysgerrighed på at selvudvikling og blive så god en version af mig selv, jeg kan blive. Ja. Fornuftigt. Ja. Det er rigtig godt i vores branche. Jeg tror også, at der er mange, der sidder med, der gerne vil det, men som også bliver mødt med det modsatte, at det er nulfejlskultur, ikke? Jo, det tror du er ret i. Men jeg tror også, at nogle af de stillinger, jeg har været en del af, har jo at skulle være og bistå andre tandplejere, prøve at gøre mig ude med at fortælle, at vi kan ikke være 100% hele tiden. Det er også okay at være 80%, så længe vi hele tiden har vores faglige integritet med, så er det okay. Ikke at gå på kompromis, men ikke altid at være den bedste version af sig selv. Ja. Camilla, kan du så ikke lige lave en indflyvning til os med, hvorfor valgte du så at lave en Ph.D., og hvorfor skulle den handle om caries og præ- og probiotika? Kan du prøve at uddybe det med, hvad skulle der ske der? Hvad skulle I undersøge? Jamen altså, helt basic, så skete der det, at jeg var helt nyuddannet, og så skulle vi op og se Machu Picchu, og så blev jeg smidt af en hest, og blev ramt totalt på arbejdsfeltet, og det gjorde, at jeg ret hurtigt blev nødt til at tænke i alternativer. Så du kunne ikke arbejde fysisk som tandlæge? Nej, det kunne jeg ikke. Jeg kæmpede mig igennem min jus i børnetandplejen og i forsvaret, og så blev jeg faktisk kontaktet, om jeg havde lyst til at lave en Ph.D., og så tænkte jeg, så er det nu. Jeg havde simpelthen så meget hovedpine hele tiden af det her piskesmæld, jeg erhvervede mig.
og ondt i hænder og så videre, så der var ikke noget at gøre. Så jeg tænkte, så er det nu, jeg hopper på den, selvom jeg jo egentlig havde tænkt, at jeg nok skulle være kliniker lidt længere tid. Men det lå heller ikke sådan helt langt i kortene, jeg måske også gerne ville gå den vej. Så det var ikke sådan et specifikt valg, at det lige præcis bare det, men simpelthen bare et tilbud, der kom, og så var det bare at springe på. Ja, men det er jo ikke, fordi det ligger langt fra dig at lave god baggrundsresearch, fordi at du er jo også vant til, at folk de brugte dine noter under studiet, ikke også? Og det gør de stadig. Og det gør de stadig. Jeg bliver stadig mødt med folk, der hver gang jeg har holdt et oplæg eller været ude, der kommer og bare sådan, tak for noter. Og jeg sådan tænker, det bliver også lidt ondt, og tænker, hvor meget sker der egentlig i vores fagfelt, siden de der noter, som jeg skrev for 10 år siden, og mere end der 15 år siden, stadig kan være relevante. De har været gode. De har været gode. Ja. De har været tidsvarende. Ja, det må man sige. Future-proof. Ja. Men altså, så du havde jo ligesom noget teoretisk ballast også, og noget du kunne bruge i din forskning. Så. Ja, og jeg tror også, jeg har egentlig altid godt, og jeg tror også, det er det, der kom af, at jeg fortsatte med tandlægeuddannelsen også. Jeg blev nysgerrig på faget og dykke ned i fagligheden, og hvad er det egentlig, det kan, og hele det her område her. Ja. Så det var egentlig en naturlig forlængelse af det. Ja. Og hvad skulle I så undersøge i dit projekt? Jamen, altså, hvorfor blev det lige det her præ- og probiotika? Kan du ikke lige uddybe for dem, der ikke ved, hvad det er for noget? Jo. Så probiotika, det er også det, vi i dagligt tale kalder mælkesyrebakterier, som vi jo typisk kender for yoghurt og i forbindelse med mavetarmfloraen, og der man kan have lidt ekstra forbedret maveflora. Og præbiotika, det er sådan lidt en bredere paraply-begreb, men det vi undersøgte, det var noget, der hedder L-arginin, som findes naturligt i spyttet, og som også findes naturligt i en lang række fødevarer, og vi også ser i Colgates tandpastaer. Så man har hen over de sidste 20 år haft masser af forskning på de to ting hver for sig, og så begyndte man ligesom i litteraturen at sige, hey, hvad sker der egentlig, hvis det er, at vi kombinerer de her to ting? Og det tog KU så initiativ til, og rakte ud til, på det tidspunkt hed det Christian Hansen, som i dag hedder Novo Nordisk, og ligesom sagde, skal vi ikke prøve at lave noget omkring det? Så det var egentlig det, der initierede det her. Og så blev der udviklet en sugetablet, som havde til formål at netop teste, hvad sker der, når vi i den her sugetablet kombinerer L-arginin med 2 forskellige stammer af mælkesyrebakterier i forhold til udviklingen af karies. Kan vi bruge det som et ekstra supplement i kariesforebyggelsen? Mm. Okay. Og hvad... Så det var det, I skulle undersøge? Ja. Ja. Og så det første kliniske studie af sin art, kan man sige på det, ikke? Så der var også masser af laboratoriestudier også, men nu er det ligesom det første kliniske studie, hvor det var, at man prøvede at kombinere de her to ting. Ja. Og tør man godt at spørge, må man gerne spørge, hvad kom I frem til? Ja, det må man gerne. Det står jo i artikler, så der er 2 artikler på det, så det må man absolut gerne spørge om, så det ligger frit tilgængeligt. Vi målte på blandt andet deres DMFS, altså deres karies-erfaring i starten og slutningen af studiet. Og der kunne vi så se, at den gruppe, de blev tilfældigt fordelt i 2 grupper, så den ene gruppe børn, de fik den rigtige tablet, og den anden gruppe fik så en placebo-tablet. Og så kunne vi se, at den gruppe, der havde fået den rigtige tablet, deres DMFS, den steg i gennemsnit med 0,09, mens den steg med 0,49 i placebo-gruppen. Så det svarer til en forskel på 0,4 DMFS eller en 82% forskel mellem grupperne. Så oversat til almindelig dansk? Så oversat til helt almindelig dansk, så kunne vi se, at det var at dem, der fik den rigtige tablet med mælkesyrebakterier og L-arginin, at det var, at der mængden af huller i tænderne, altså både eksisterende huller, der udvikler sig langsomt, men også nye huller, der ligesom kom til at komme op i en niveau, kan man sige, hvor vi skulle begynde at overveje, om man skulle lave en fyldning på dem. Der var mindre der, men der var selvfølgelig også færre behandlinger, der var lavet i den her gruppe her i forhold til. Okay. Yes. Super spændende. Så meget, meget spændende, og så en lavrisikogruppe, så det åbner jo også op for, at der er noget nyt på vej i vores fagfelt, ikke? Ja, og vi kommer også ind på det senere, fordi der vil jeg også gerne have, at du uddyber hele det her biosolutions-område. Men Patrick, jeg kunne også godt tænke mig lige at høre, er det noget, hvad oplever du hos dine patienter, når du har et helt almindeligt menneske i stolen? Vi skal jo inddele folk i rød, gul, grøn. Hvad oplever du hos dine patienter? Er de blevet sundere, jo mere ved de mere om tænder og tandsygdomme? Hvad ser du hos folk? Jeg synes, at over den brede befolkning, synes jeg, at folk er blevet mere sunde og mere bevidste om livsstil. Men jeg synes ikke, at det nødvendigvis har en direkte parallel til vaner og adfærdsændringer. Ja. Så jeg synes, folk er blevet mere bevidste om, hvad der er sundt og hvad der er godt for dem.
Men om det direkte resulterer i, at de har en bedre tandsundhed, det synes jeg ikke altid afspejles. Ja. Jeg sidder også et sted i landet, hvor jeg synes, folk har et ret stort behandlingsbehov. Og vi laver en del store behandlingsplaner og store behandlinger fortsat. Ja. Så ja, jeg synes generelt, at folk er blevet mere bevidste om sundhed, og også tænders sundhed, og hvad det betyder for folk. Men jeg synes også, at vi stadig oplever, at folk bliver ældre og lever længere, og der er komorbiditetet, og altså, der er syreskader, og der er alle mulige andre ting, som så viser sig hos vores patienter. Ikke? Ja, det bliver mere og mere komplekst. Ja, periodevis, synes jeg, ja. Jeg synes, det er meget interessant, det her, du italesætter med, at der er forskel på, hvad man ved, og så hvad man gør. Ja. Og du er sådan en, der godt kan lide at flytte mennesker. Ja. Og det, tænker jeg, er tandplejers største force. Jeg synes, en af vores spidskompetencer skal være at kommunikere med vores patienter, og være deres bedste ven og rådgiver. Ja. Så for mig handler det meget om at se en patient i hver en kunde, og ikke en kunde i hver patient. Så vi netop har for øje, at deres syn på sundhed kan være væsentligt anderledes end vores eget. Og deri skal vi finde en mellemvej og navigere sammen i. Ja, og først forstå, hvor er de henne i det syn. Ja, så jeg bruger en del tid på at lære mine patienter at kende, når de kommer ind ad døren og får forventningsafstemme. Hvad kan jeg gøre for dem, og hvad har de brug for, at jeg skal hjælpe dem med? Så vi sammen kan finde ud af, hvad der skal ske. Igen også i kvæg, at vi sidder med nogle ret store og komplekse behandlingsplaner, hvor jeg er nu, ikke? Jo. Det er jo ikke sikkert, at de synes, at det er lige så fedt, som jeg synes, og vi skal jo ikke lave noget bare, fordi vi kan. Vi skal jo lave noget, fordi det giver mening for patienten. Ja. Og så skal de på et oplyst grundlag kunne træffe en beslutning om, hvad der giver bedst mening for dem, og forstå risikoen ved fravalget, eller forstå det positive ved tilvalget. Og når I laver de her store behandlingsplaner, er det så fordi, de ikke har været til tandlæge eller tandplejer i lang tid, eller hvordan? Jeg synes mange gange er det en kombination af, at vi ser mange, som ikke har været afsted i lang tid, men jeg ser også rigtig mange spurgt om det her med sundhed. Jeg ser også stadigvæk rigtig mange af mine ældre patienter komme derop hver halve år, fordi det har de fået at vide, og det har de altid gjort. Men de har en vildt dårlig tandstatus, fordi de ikke vil have det lavet. Men de kommer stadigvæk, altså hver halve år, fordi det har man lært, man skal. Så den del sidder fast? Ja. Men resten er de ikke klar på? Nej. Og det er fordi, så er de ikke ondt, eller de synes ikke, de mangler de der 4 tænder i den ene side, eller og så skal jeg ikke fortælle dem, at de skal have det erstattet, vel? Ja. Så det er jo en fin dialog med patienten om igen, hvad er nødvendigt, og så skal de forklares, hvorfor det giver mening at få det lavet, og hvad det har betydning at ikke at få det lavet. Ja. Ja. Men nu har du sikkert også læst en del af de her artikler, der bliver debatteret lige for tiden. Altså, hvor at man siger, men er det så nogle patienter, der faktisk bare, selvom de kommer hvert halve år, burde de så bare gå færre gange, hvis de alligevel ikke vil have lavet tingene, eller kan det alligevel noget, at de kommer og bliver holdt lidt i ørerne? Jeg har i hvert fald en ærlig dialog med dem omkring, at de ting, de lige nu fejler, ikke er noget, jeg kan afhjælpe dem med, at de kommer hver halve år. Så de skal være bevidste om, at deres penge ikke altid er givet 100% ud. Altså, de får ikke altid, hvad de betaler for. Og det synes jeg er en ærlig snak, fordi jeg er der ikke for at hive penge ud af lommen på mine patienter, jeg er der for at gøre dem sunde og raske. Og det fylder meget for mig det med at kunne have dialogen om at flytte dem. Ja. Men nogle gange er det sådan en dialog om, de skal komme lidt færre, og så spare op til at få taget de bite wings, som man godt kunne tænke sig at tage, for at kunne stille en rigtig diagnose. Men det er også et spørgsmål, om det giver mening at tage dem, hvis ikke de vil have det lavet alligevel. Ja. Så betaler de penge for at få at vide, at de skal bruge flere penge, og så sidder de alligevel ikke og vil have det lavet. Ja. Men folk skal, jeg tænker, selvfølgelig skal du undersøge og lave den rigtige diagnostik. Ja. Og så er det jo op til folk selv. Det gælder jo også, hvis de får diagnostiseret en kræft. Altså, vil du have kemo eller ej? Ja. Det er stadigvæk et tilbud, en god anbefaling. Vi kommer ikke til at tvinge nålen i armen på dig. Men selvfølgelig så skal de jo have viden på et oplyst grundlag. Klart. Det er en meget ærlig dialog, vi har. At de skal være... Altså, mit fornemmeste ansvar er at fortælle dem, hvad de fejler, og hvad vi kan gøre ved det. Og så er det så sammen med patienten, vi så skal finde ud af, om de har brug for det, om de har lyst til det, og hvad det koster at få det lavet. Ja. Det er jo desværre lidt en ærgerlig dialog, hvor vi skal tale om, at de har en sygdom, og hvad vi kan gøre ved den, men især hvad det så koster at blive gjort sund og rask. Ikke? Det er jo vores fag, en nødskal. Ja. Det er et konstant dilemma, vi møder hele tiden. At vi kan ikke kun tale om sygdom og sundhed, uden også at tale om økonomi. Nej. I hvert fald, når det gælder i privat praksis, som det er nu, ikke? Jo. Jeg tror også, at de første vil komme på hospitalet med et brækket arm og tænke sådan, nej, jeg vil simpelthen ikke have gips på, fordi det koster det offentlige kroner og øre, ikke?
Nej, jeg går bare rundt sådan Ja, her. ja. Så, eller jeg laver en slynge derhjemme. Ja, lige præcis. Så gror den sammen lidt Ligesom skævt. et stykke tyggegummi op i, så har jeg erstattet en tand, ikke? Ja. Og man føler jo med folk. Ja. Jamen, det er jo dybt problematisk. Det er så problematisk, og det kan vi sidde og blive rørende enige om. Ja. Det lægger vi jo også over mere til, at det vi gør derhjemme, og det vi uddanner vores patienter til at gøre derhjemme, at det er jo virkelig det, der skal fylde. Ja. Fordi det er der, de tager vare på deres egen tandsundhed hver evig eneste dag, og det ved vi jo også godt, det er det, der fylder alt. Ja, og det er også derfor, det er så vigtigt, at man italesætter tandplejerens rolle som også sundhedscoach. Ja. Fordi du skal flytte mennesker. Det er bare ikke nok at sige, husk at bruge tandtråd. Nej, vi ser dem jo i promille. Resten foregår derhjemme. Det er jo det samme med vores PA-patienter, som vi jo så ser oftere. Altså, det er jo promille af tiden, de er hos os. Resten skal jo klares derhjemme, ikke? Ja, men man skal give dem de rigtige, både viden, men også værktøjer og motivation. Ja. Ikke mindst, ikke? Jo. Det skal være synliggjort for de fleste. Ja. Jeg plejer også at kalde tandplejerne for influencers. Og så kan man sige, det er jo ikke sådan so me, at man skal lægge en masse opslag op, eller noget som helst af sin morgenmad og noget, men den her med, at der bare bliver influeret måske omkring 600-800 patienter om året, hvor man faktisk gør en reel forskel. Og når vi ved, at krop og mund hænger sammen, og nogle af de råd, vi laver, det betyder bare så meget, og jeg tror, det er vigtigt at se sig selv i den rolle, at man har mulighed for den gang, man nu ser patienterne, om det så er hver halve år eller hver andet år, at der har vi virkelig mulighed for at influere dem til at tage vare på sig selv. Ja. Og forstå, hvad der foregår i munden. Det er jo nok noget af det, jeg tror, jeg har været mest overrasket over, det er, hvor lidt folk de faktisk ved, at vi har alle sammen en mund, og der er bare så mange, der overhovedet ikke har styr på, hvad der foregår derinde. Og når man hører fra ens omgangskreds, der fortæller om en eller anden behandling, de har fået lavet, og hvis man sådan begynder at prøve at sammensætte de her billeder her, det bliver jo sådan det vildeste fabelagtige dyrsbehandling, de har fået lavet, hvor man tænker, det tror jeg simpelthen ikke kan lade sig gøre det der, men det er jo fordi, de ikke har forstået, hvad der er foregået, ikke? Og det er ret interessant. Jeg kender det også det, Patrick, eller det der med, den der tand, du lavede sidst, den der over, nej, det var den derovre. Ja, den har jeg aldrig rørt ved. Den har aldrig rørt ved, den der, du snakker om nu. Eller det med, at I tager billeder hver gang. Så sidst du ville have taget billeder, det var i 2019. Ja. Nå. Ja, det var visdomstanden. Det er ikke de andre bedste. Eller det med, at de tror, at huller kommer. Altså, jeg går her jo hver halve år. Så skal jeg da ikke have huller. Jamen, du skal huske at børste dine tænder og bruge din incidentalbørster, ikke? Altså, så kommer de alligevel. Ja. Det må være kommet over natten. Du har vidt et par år nu, at du havde et sted, du lige skulle være opmærksom, ikke? Ja. Jeg ved også, at det kan jeg høre din vurdering af, men jeg ved, at der i hvert fald er tandplejere derude, der kæmper en brav kamp med at netop italesætte, at den her sygdom ikke er kommet fra i går. Ja. Det er jo virkelig en kunst at kommunikere ordentligt, så man heller ikke skræmmer patienten, eller gør dem vrede, eller det tænker jeg er jeres fornemmeste opgave. Jeg synes også meget af det handler i at forberede patienten på, hvad der skal til at ske. Ja. Altså, at man siger til dem, jamen, nu taler vi om karies, men det kan jo også være PA, og det kan også være en visdomstand, det kan være det hele. En fyldning, der er ved at give slip, så man ikke, som du talte om, de der store, fabelagtige behandlingsoverslag, som patienterne føler, de kan gå hjem med. Men hvis man siger til dem, den her 18-årige pige, der har en semireturneret visdomstand, den tror jeg altså, du skal forberede dig på, skal fjernes på et tidspunkt. Det skal ikke være nu, men på et eller andet tidspunkt giver det mening nok at kigge ind i det, fordi den kommer til formentlig at give sygdom. Men så siger man det 2 år efter, nu er det altså på tide. Så, det vidste jeg jo godt, det havde du sagt. Jeg ved også godt, hvad det koster. Så jeg har lagt lidt til side, så nu er jeg klar til at få den fjernet. Ja, ikke? det er jo det optimale forløb. Super fint, ja. Så det handler om at være lidt fremsynet og give sine patienter perspektivet, så de hele tiden er med på, hvad det er, der skal ske. Ja. Det er også der, hvor jeg tænker, at det kan godt være, at patienten går hvert halve år, eller så hvert år, men hvis de ikke kommer, så får man ikke taget den vigtige samtale af, hvad de har behov for, ikke bare på nuværende tidspunkt, men også om 5 år, eller inden for de næste årrække. Og det er jo enormt vigtigt for at holde patienter sunde også, og forebyggende snak. Ja, absolut. Det synes jeg. Og det her med, at de netop tager ejerskab over deres egen mund, ikke? Og det er også noget af det, vi prøver på i 3Shape, når nu vi har scannerne, og vi har muligheden for at visualisere, hvad det er. Altså simpelthen tage munden ud og vise det på en skærm til patienterne. Hvad er det, der foregår derinde? Og man kan jo simpelthen se, at det øger jo patientforståelsen helt enormt. Og nu det næste også, vi har arbejdet på, det er at få en app, så man faktisk kan få sit tandsæt med hjem, så man netop ikke har den der med, at det var den tand derovre, du lavede, fordi man lige bliver lidt,
højre-venstre-blind i forhold til, hvad det egentlig er, men man faktisk kan se det, og der er sådan en spejlfunktion også, så når man tager sit scan, så kan man se, når det er den her side her også. Og det er virkelig noget af det, der jeg tror, der kommer til at rykke rigtig meget for os nu her, at patienterne har mulighed for i langt højere grad at se, hvad der foregår. Så når det er, vi giver dem spejlet, ikke, at det er, de bare tænker, de kigger mere, om de har en bussemand i næsen, eller hvad der er, der egentlig foregår, hvordan vi prøver at vise dem, fordi det er så småt, og de kan ikke se det alligevel. Og når de så også, hvis vi laver en indfavning på dem, jamen, de kan jo godt se det, og så kommer de hjem, og så er det sådan, var det nu højre side, venstre side, var det for oven eller for neden, og de i øvrigt måske også været en lille smule nervøs, når de har ligget i stolen og hørt halvdelen af. Ja, eller måske nok nærmere endnu mindre end halvdelen, ikke? Ja. Empowerment er et meget godt ord at bruge, altså at gøre patienten stolt af, at de tager vare på deres tænder og forstår. Eget ansvar. Ja, der har været meget ud af det, når vi kører vores PA-forløb hos Nord, ikke? At vi gør patienterne bevidste om, hvor godt et valg det er, de har truffet for dem selv. At de skal være stolte af, at de gør noget ved deres tænder og deres tandsygdomme. Ja. Det er et kæmpestort valg, og det er jo også, det kan være svært for mange at anerkende, at de har sygdommen, eller at mange er mega svært ved, at de måske føler, at de har negligeret deres tænder, ikke? Altså, skam. Præcis. Ja. Men gør dem stolte af, at det sværeste var faktisk at ringe ned og få en tid, ikke? Og nu er de her, og nu er vi i gang. Ja. De har taget det allervigtigste skridt. Præcis. Og det er også en stor del af forebyggelsen, tænker jeg, ikke? At det handler jo ikke kun om det fysiske, man gør ved patienterne. Det er meget den der, I begge to i talesætter med at styrke patienternes eget ansvar, empowerment, ikke? Ja, flytte dem, ja. Jeg tænker også, det er ret interessant, det som Tandlægen.dk også er gang i nu her, med at kigge ind i det her adfærdsprojekt, de kører med en adfærds... Ekspert, ja, tak. Ja. Og det tænker jeg bare, det skal vi have meget mere af, fordi det her tværfaglighed og lære af andres kompetencer, hvordan gør vi det her bedst, så vi ikke kører i vores egen lille tandfaglige silo og tænker, at det er super godt. For jeg tror også, hvis man kigger sådan udefra, så tror jeg, at de fleste vil tænke, jamen vores fag har overhovedet ikke rykket sig de sidste hundredvis af år, fordi vi laver det samme. Vi fikser det, der er gået i stykker. Nu gør vi det bare. Forskellen er selvfølgelig, at vores fag er under rivende udvikling, fordi vi gør det bare med bedre og bedre teknologi, så det bliver mere og mere behageligt og bedre og holder bedre og flottere og æstetisk. Men grundlæggende gør vi jo egentlig stadig det samme, det er, at vi fikser problemerne, når de er opstået. Hvor vi jo netop skal til at gå et mere skridt tilbage og så sige, hvordan kan vi gøre det anderledes, ikke? Som du også er inde i. Og det er jo det, der er vigtigt. Hvordan kan vi klæde patienterne bedst muligt på, så vi ikke skal sidde og fikse dem. Ja, og det er jo også det, der er meget... Det er essentielt for at holde folk raske og sunde. Det er jo, hvad de gør selv, som I begge to i talesætter. Og jeg tror, at det er fuldstændig rigtigt set, at vi kan ikke blive ved med at gøre ting på den samme måde og forvente nye resultater. Nej. Vi skal ind og ændre måden, vi gør ting på. Og det starter jo i eget hjem. Jamen, vi kan jo bare se, altså vi har jo bredet alle ørerne fulde, at det er, at vi skal børste tænderne 2 minutter, 2 gange om dagen. Og når man så laver studier på, hvor lang tid folk reelt set børster tænderne, så er det nærmere 50 sekunder 2 gange om dagen, ikke? Så ikke engang det budskab er vi kommet igennem med. Og så tør man heller ikke at kigge på mellemrumsbørstebrug. Nej. Det er jo lige ugen op til, man har fået tiden, eller man har fået påmindelsen om det, så... Så er bare der, man kan se, at tandkødet det er sådan helt hakket til, fordi de har stået desperat med den der tandtråd der. Jeg tror også lidt, man skal passe på med at give patienterne, at de skal bruge 2 minutter, for eksempel. Fordi det kunne godt være, at nogen kunne bruge 50 sekunder, og så får det gjort rent, ikke? Så det gør jeg meget ud af at sige til mine patienter. Jeg børster 2 minutter. Så børster du bare ikke alle steder de 2 minutter, du er i gang. Altså, så det handler ligesom om at få visualiseret for dem, at hvis det skal tage dem 4 minutter, så skal de bruge 4 minutter på, hvis det skal være rent. Ja. Og nogen kan så gøre det på 50 sekunder måske, ikke? Altså, det men en PA-patient, der kan man godt sige til mange minutter jo, fordi at alle de der kringelkrog, de skal renses, ikke? Ja. Jeg tænker bare i forhold til de resultater, du også nævnte til at starte på, hvor vi ser med tandsundheden, og vi jo trods alt, de fleste af os børster tænderne 2 gange om dagen. Måske ikke, men der er måske stadig plads til forbedring rundt omkring, ikke? Jo, fordi altså, er der op mod 90% af jer rundt med en lille gingivit, ikke? Ja, altså. ja. Ja, de tal har jeg også set. Altså op mod 90%, siger du, har en form for tandkødsbetændelse eller gingivitis på et givet tidspunkt. Ja. Og ikke nødvendigvis generelt, altså over det hele, men et sted, 2 steder. Præcis.
Og det er sådan, det er et tegn på, at vi kunne godt justere vores teknikker i hvert fald. Ja. Vi er jo også blevet uddannet på skolen i, hvordan man gør. Altså, hvordan kan vi forvente, at folk de kan det her derhjemme? Hvor er det, de lærer det henne? Præcis. Ja, det kan godt være, at en gang fik man tandbørstekørekort i flere klasse. Men hvis man lærer det derhjemme, hvem har så lært forældrene det? Det er dem, der skal varetage det på de små børn, ikke? Og så skal børnene jo selv... Altså, det er jo hele det her adfærdsmæssige i vores i tandplejen, som er sådan meget også unik, tror jeg, i forhold til resten af sundhedsvæsenet, ikke? Jo, jeg tror også... Jeg undskyld, hvis det er helt okay. Mund på det, men for mig handlede det også meget om, for eksempel da jeg var nyuddannet, der kunne jeg godt mærke, at jeg havde mega svært ved, selvom jeg havde groet mig et fint skæg i sommerferien og sådan nogle ting, for jeg startede ret tidligt, synes jeg. Ja, det kan vi andre ikke. Nej, men det var mest fordi barbermaskinen gik i stykker, men så lå det simpelthen god, fordi jeg var bange for, om folk ville kunne tage mig seriøst, når jeg kom ud, for jeg var 22, tror jeg, ikke? Du er den første, der har sagt det der. Det er ret så fik du lige 5 år på. Ja, præcis. Men det er mere det her med, at jeg skal sidde og sige til en voksen mand på 57 i en direktørstilling, altså er det ikke god nok med den tandbørste der, ikke? Ja. Kan du også lige få børstet tænderne lidt bedre? Og så farve dem ind, ikke? Inden de skal til et stort styrelsesmøde eller et eller andet, men holde op, hvor det altså bare virker. Altså farve dem ind. Og altså, jeg er også kæmpe fortaler for tabletter. Giv dem en hånd en rørfuld tabletter med hjem. Altså de her farvetabletter der? Ja. Fordi altså, som behandler kan vi jo knap nok selv se det, hvis ikke vi farver dem ind. Hvordan skulle vi så have en forventning om, at vores patienter kunne se det? Ja. Og for de fleste af os, inklusive mig selv, er det meget visuelt. Altså, jeg kan godt lide at se tingene. Ja. Det ville bare være rart med nogle farvetabletter, der ikke sådan farvede i 24 timer efter, ikke? Altså, og så man ikke havde sådan en pink farveeksplosion, når det var, man brugte det hjemme. Det var sådan en lille smule. Ja. Ja, og der ved jeg jo også, at der er forskellige teknologier, der også arbejder ind i, at man ikke behøver at have det her farvestof, men at man kan så digitalt scanne sig til, hvordan er plakmængden på nuværende tidspunkt i dag, ikke? For eksempel. Ja. Det er i hvert fald noget, det vi prøver at arbejde på i 3Shape. Så man netop ikke, og så netop den her med, når man så også kommer hjem. Hvordan ser det så ud, ikke? Og hvor var det nu, det var henne? Ja. Jeg kunne godt tænke mig at høre, Camilla, fordi at vi kom jo lidt ind på det her med biosolutions. Altså, hvad folk kan gøre derhjemme. For en ting er at justere tandbørsteteknikken, men kan du ikke lige uddybe mere, hvad betyder biosolutions? Jamen, det er jo mere det her med, at vi går ind og bruger noget af det naturlige, vi har i vores verden, til at understøtte de balancer, der er i de økosystemer, vi har rundt omkring. Og alle snakker jo rigtig meget AI og det hele, og samtidig så ser vi også bare, at vi har en biosolution vækst i Europa. Og der kommer vi helt sikkert også til, og det er jo også det, CareGuard hører ind under, det her med, at jamen, vi skal begynde at arbejde med nogle af de mere naturlige processer, vi har. Altså understøtte mundens naturlige flora? Ja, altså understøtte naturligt, understøtte balancen, understøtte det økosystem, vi har, sådan, så det forbliver i balance, så enten at man genopretter den balance, der er tabt, eller man bibeholder den balance, der er. Ja. Og det er jo noget af det, man begynder at kigge meget mere ind i. Og det kan jo også være i mave-tarm-systemet, hvor man netop jo også ved, jamen har man fået en antibiotikakur, jamen så er systemet jo bare kommet fuldstændig ud af balance. Kan man give dem noget andet, sådan, så det kommer i gang igen? Vi ser jo også nogle af de her patienter, som jo får faces, altså transplantationer simpelthen på tabletform, fordi at deres egen flora er fuldstændig ude af system, og de har konstant diarré, ikke? Så der sker altså rigtig, rigtig meget på det her område, og det er virkelig et område, man skal begynde at kigge ind i også. Ja, det er super spændende også, fordi at munden, det er jo det næststørste mikrobiom i kroppen, ikke? Men det er igen for siden, ikke? Jo. Det er bare indgangsportalen. Det snakker vi ikke så meget om. Indgangsportalen, ja. Nej, det tror jeg også, vi kommer til at se. Det tror jeg også, helt sikkert. Det ligger lidt i tråd med den der bølge af sådan minimal invasiv tandpleje, der sådan skyller lidt ind over os nu, ikke? Og man skal træde lidt et skridt tilbage og tænke over, hvis ikke det virker, det man har gjort, altså hvad gør man så? Og være meget fortaler for, at man er bevidst om, hvad det er for noget værktøj, man putter i munden på sin patient, så man er helt med på, at tværsnittet på den der ultralyd er altså lidt grovere end den anden, ikke? Eller det med at bruge en skala er lidt sidste løsning, fordi det er altså meget hårdt mod dentinen. Godt nok set mange PA-patienter med et par fortænder, som helt langs roden er sådan bølgedale og bjergtop, ikke? Og hvordan skal patienten holde det rent? Så har siddet en meget ihærdig behandler og ville patienten alt det bedste i hele verden, men de der fortænder er bare ikke til at redde mere, fordi vi har renset dem i stykker, ikke? Ja. Og det mest bæredygtige, vi kan gøre, er jo at forebygge, altså igennem det hele. Ja, og det er jo også
igen tilbage til, jeg ved ikke, det er jo ikke fordi, det skal være det skal ikke være en fagpolitisk diskussion, men vi har jo et system, som mest honorerer behandlinger. Desværre. Ja, desværre, ja. Og vi har et system, hvor vi skal inddele patienterne i rød, gul, grøn. Altså, hvor ville det være fantastisk, hvis der er nogle politikere, der lytter med, at man honorerer, hvor mange grønne patienter man reelt har. Altså, hvor sunde folk er. Man får sådan en bonusordning. Jamen, kunne vi... apropos at flytte... Altså, jeg siger det bare, det virker. Det virker en sådan Excel-akseløsning, ikke? Men, og ikke fordi det skal være kunstigt, men den der, hvor mange grønne patienter kan vi rent faktisk opnå, sådan reelt sunde personer. Kan vi lave et system, hvor det hele er vendt på hovedet? Og jeg læste om det, der findes også en TED-talk omkring det her, med i gamle dage i Kina, hvor man honorerede, hvor meget man holder folk sunde. Men der kommer mere og mere ind over det, og hvis vi kigger sådan, skeler lidt over til USA, og hvor alt jo kører inden for vores fagområde på forsikringer. Ja. Hvad tror vi helt seriøst, at forsikringsselskaberne helst vil? Vil de betale for, at vi forbliver sunde og raske, eller vil de betale for, at vi fikser det, når det er folk, der er syge? Ja. Og jeg tror også, at det er de tendenser, vi skal skele ind i, fordi det vil komme til os også på et tidspunkt. Vi ser jo også, at mængden af tandforsikringer herhjemme stiger og så videre. Og jeg tror på et eller andet tidspunkt, så vil forsikringerne jo sige, jamen, hvis du ikke gør det, du skal derhjemme, og det kan vi jo så netop nu her med scanningsteknologi og så videre, så har vi jo også en eller anden form for meget klart billede af, hvordan folks tænder ser ud. Og så kan man jo se, om det er, de har passet og plejet dem og så videre, og omvendt også, om vi som behandler har givet dem de redskaber, de skal have for at blive holdt sund og rask, ikke? Ja, så du siger, at scanninger, det bliver et nyt form for bevismateriale på linje med røntgenbilleder? Det tror jeg, det bliver, ja. Helt sikkert. Ja. Men vi det er jo faktisk skrive os ud af det, og jeg tror, at der kommer flere og flere forsikringsselskaber, som jo ikke... Hos os, vi er jo typisk lige nogle år bagud i Danmark i forhold til... Men igen, hvis vi skeler til USA, så tror jeg, at der kommer mere og mere af. Vi ser jo også nu her, at der er flere forsikringsselskaber, som kræver, at der faktisk har været AI ind over røntgenbillederne i USA. Ja, som ekstra, fordi det bliver et ekstra sæt briller, de skal have på, ikke? Ja, og jo bedre det bliver, jo mere uetisk bliver det ikke at bruge det. Men det er jo en helt anden snak også i forhold til økonomi. Man skal jo også ligesom have råd til at kunne købe ind på det her. Men jeg tror, at du sætter fingeren på noget, der faktisk er interessant i forhold til forsikringerne. Fordi hvis vi ser det noget mere, det kan vi ikke komme udenom. Men så kunne man jo godt forestille sig, at det ville være interessant at sige, hvad nu hvis, at I rent faktisk begynder at støtte op om, at alle jeres medlemmer, de bliver holdt sunde, eller de dyrker jeres sundhed. Vi ser, at nu kommer der moms på træning også for folk over 30, og jamen, altså man tager sig til hovedet med nogle af de beslutninger, der bliver taget. Vi kan ikke styre det selvfølgelig. Vi kan prøve at gå ind og så rette til. Hvad kan vi så gøre? Jeg synes bare, den er interessant, den her tanke med at holde folk raske, og hvem er interesseret i at understøtte det? Ja, og specielt når vi jo så har hele den systemiske del også, ikke? Altså jeg tænker, et af forsikringsselskaberne, men der er jo også hele den systemiske effekt i det, ikke? Jo. Hvor man kan sige, at hele samfundet har en samfundsmæssig interesse i det også. Nu så, hvad var det, lederne eller sådan noget, der havde lavet en artikel i forhold til kolsygdommen. Hvor mange arbejdskræfter... Kol, ja. Kronisk obstruktiv lungesygdom. Lige præcis. Ja. Hvor mange der faktisk tabte arbejdsmedarbejdere, der var. Det var fuldstændig svimlende højt tal. Og det er jo noget af det, vi kigger ind i, ikke? Og så har vi jo i forhold til vores fag også med de andre ting, der hænger sammen, ikke? Og vi ved jo også, at karies, diabetes, overvægt, det er jo tæt forbundet. PA og hjertekarsygdomme og så videre. Der er et hav af kroniske inflammatoriske sygdomme. Lige præcis. Så jo mere vi tænker i den boldgade, jamen jo mere får vi jo også ud af det i den anden ende som samfund. Både fordi på hospitalsindlæggelserne, som jo er hammerdyrt, men jo også i forhold til, at folk faktisk kan være sunde og raske nok til at passe et arbejde. Ja, og der er en enormt interessant rapport, der blev lavet i 2022, der hedder Time to Take Gum Disease Seriously. Og den sætter også bare hovedet på sømmet i, hvor mange penge der er at spare ved at holde folk raske i mundhulen og i tandkødet bare, ikke, med hensyn til de systemiske sammenhænge, der er. Altså, hvor meget det er. Vi bliver nødt til at sige, parodontitis, det starter ved gingivitis. Ja. Så det er gingivitis, det er tandkødsbetændelse, vi skal
vi skal tage hånd om. Men det er også på tide, WHO har jo også lige været ude at lave nye mål. Altså, det er også først nu, det lige er kommet, at de inddrager munden sådan lidt, ikke? Altså. Kan du sætte flere ord på den? Nej, for jeg kan ikke lige huske referencen fuldstændig, men jeg har en samarbejdspartner oppe i Norge, som jeg laver lidt arbejde med en gang imellem, for NSK, og hun havde det med i en af hendes foredrag, hun holdt for ikke så lang tid siden, at WHO har været ude og sætte nogle nye mål for mundsundhed også, fordi man har fundet ud af, hvor stor en indflydelse det har på resten af systemet. Ikke? Ja. Og vi så jo også, var det Heidelberg Universitet, som lavede en beregning af sådan cirka, hvad orale sygdomme koster verdenssamfundet om året, ikke? Og det var jo 710 milliarder dollars årligt i direkte omkostninger, og indirekte, hvor 325 milliarder dollars er indirekte. Der snakker vi altså tabt arbejdsfortjeneste, og kørsel frem og tilbage til klinikker, og jeg ved ikke hvad. Det er jo fuldstændig groteske tal. Det ville jo være rigtig, rigtig dejligt, hvis det var, at vi kunne bruge de penge på noget andet. Ja, fordi vi kan godt se, hvad koster forebyggelse versus hvad koster behandling. Ja. Det kan folk også mærke i deres egen pengepunkt. Ja. Men det starter jo ikke kun hos den privatpraktiserende tandlæge eller ansatte tandpleje. Det starter jo et andet sted. Jeg kan huske, jeg havde et projekt, der gik på skolen. Jeg cyklede rundt til hjemmeplejen i Københavns Kommune med en folder, jeg havde fået hjælp til at lave Colgate. Jeg kan ikke engang huske, hvad jeg kaldte projektet, men så underviste jeg i min frokostpause plejepersonale. Ja, så underviste jeg, fordi de vidste jo ikke, hvor mange af de lungebetændelser, deres borgere fik, egentlig havde direkte relation til mundhulen, eller myokardieinfarkter, eller alle de her ting. Altså, det er jo mange steder, informationen mangler. Ja. Jeg synes, jeg hører mere og mere, at man bliver bevidst om, at tandplejen spiller en rolle flere steder på hospitalsafdelingen. Det er jo dejligt at høre, men det er bare ikke nok. Det er slet ikke nok. Der skal jo være mindst én tandplejer, som mindst tilknyttet hvert hospital. Ja. Bare som minimum. Plejehjem, hjemmepleje, altså you name it. Ja. Vi skal simpelthen ind alle vegne og have i talesæt, hvor vigtig munden er for resten af kroppens sundhed. Men jeg tror også, hvis vi skal snakke noget sådan det rigtig positive også, det skal vi også huske, jamen så tror jeg aldrig nogensinde, at munden har været mere omtalt, end den er nu. Og det synes jeg er positivt. Så jeg tror også, vi begynder at rykke os mod det rigtige, ikke? Og netop, som du også siger, at WHO begynder at tage det op. Der begynder altså bare at komme nogle skridt i den rigtige retning. Ja. Og vi ikke længere kan sige, at vi bare kan tage munden ud og lægge den på en hylde i et gebis og et glas vand om natten, ikke? Altså, det er bare ikke en mulighed længere. Ja. Det er sindssygt fedt også det her med, når vi snakker om at rykke folk. Fordi det er også sådan noget, der skal til for at rykke en hel branche. Det er jo, at det kommer fra folk selv. Ja. Det er ikke bare fagpersoner, der står og bræger. Det er folk selv, der kommer og har et ønske. Ja, men der er stadig en del patienter, der falder mellem to stole, ikke? Fordi det igen vender tilbage til økonomi. Jeg synes, mit indtryk er, at kommunerne også en gang imellem kan være lidt svære at have en dialog med omkring nogle af de her patienter, som bestemt ikke har penge til det. Ja. Og der er også meget økonomi i at administrere økonomien. Ja. Det er jo også enormt bureaukratisk, vores system. Så det håber jeg også, at der er nogle dygtige forhandlingsledere, der kan sørge for, at det bliver nemmere rent faktisk, og så få adgang til de penge, man så har ret til. Det håber jeg også, at der er nogen, der får held med i hvert fald. Ja. Og generelt de nye paragrafer, der kommer og så videre. Ikke? Altså, at det skal være nemmere også at kunne udnytte dem. Og når vi nu også ser de her efter senfølge cancerklinikker, der kommer, der håber jeg virkelig også, at det er, at munden bliver tænkt ind af den del, ikke? Jo. Så det hele vejen igennem ikke bliver sådan noget, der kommer på efterslæb, som vi skal pushe igennem. Ja, vi skal lige huske munden. Vi skal også lige huske, der er noget, der sidder lige midt i ansigtet, som måske også hører med til kroppen. Ja, og det har nu har jeg fulgt hoved-hals-cancer-netværket i mange år, og set, hvad de går og laver. Og de siger også, at de værste senfølger, det er de sene senfølger, der opstår i munden og med tænderne. Det er dem, de døjer allermest med. Efter at de er blevet kræftfri, så er det den der udtalte mundtørhed, og at tænderne bare går i stykker. Og det er noget bøvl. Det påvirker socialt, spise, tale, smile, alt. Og så er der mange, der bliver ensomme, fordi de fravælger sociale aktiviteter, fordi de ikke kan være med. De kan ikke tygge en æbleskive, de vælger kun at være med til en kop kaffe måske. Altså, der er... Jamen, det er så synd. Det har de tilsat rigtig, rigtig længe, at det er et kæmpe issue. Og det er jo kun én patientgruppe.
Det er bare enormt tydeligt hos dem, men alle de andre patientgrupper, hvor det også hænger sammen, så kommer det jo også snigende stille og roligt. Det er jo også det, vi håber på, at der kan komme jo netop noget mere forebyggelse, hvor man netop også kan tænke biosolutions ind i den her patientgruppe her, ikke? Ja, så det bliver en fast del af deres cancerpakkeforløb, at det faktisk også giver dem nogle medicamenter, de også kan tåle og bruge, som ikke sviger og brænder på man til i deres mund, ikke? Men som de faktisk kan have mere at gøre. Og nu når vi taler om det her med forebyggelse, så synes jeg også, at det er vigtigt at tale om, hvordan vi gør tingene ude på klinikkerne. Fordi at ofte så er det jo det der med, at man møder ind, hvor man siger måske hej til sine kollegaer, og så går man ind på i sin klinik, og så lukker man døren og har patienter hele dagen. Altså, jeg ved ikke med jer, men jeg kan huske en følelse af ensomhed nogle gange. Og den er svær, fordi man har det sådan, jamen, jeg har jo min faglighed og sådan, men jeg ved, lige ved siden af, der sidder der en skide dygtig kollega. Jeg har bare ikke tid til at tale med vedkommende, eller mulighed, eller tid til at kigge vedkommende over skulderen, få en faglig sparring, altså hvis der ikke er en masse personalemøder sat i bogen. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at snakke om, hvor vigtigt fællesskab faktisk er, i forhold til, at vi også kan være gode behandlere ude på klinikkerne. Fordi jeg ved, det også betyder noget for jer to. Ja, og Patrick, du har jo ligefrem stiftet et nyt fællesskab. Ja, jeg har stadig sin spæde start, men jeg synes, det kører stille og roligt. Ja, det synes jeg. Kan du fortælle lidt om det? Det kan jeg godt. Jeg startede et netværk, der hedder Giants Connect, som simpelthen er for ambitiøse tandplejere. Det skal kunne rumme lidt forskelligt, så det er ikke kun ambitiøse tandplejere, men der skal jo være nogen, der skal være med til at drive det. Og det er simpelthen en følelse af, at da jeg blev færdiguddannet for mange år siden, der tror jeg manglede et sted at søge nogen at se mig selv i, og have et sted, som ikke var min klinik, hvor man turde stille nogle spørgsmål, som kunne være svære måske over for en klinikejer, eller nogle kollegaer, der havde noget mere erfaring end jeg selv. Heldigvis ikke selv så bange for at stille spørgsmål, og jeg stiller dem ind til, at jeg er sikker på, at jeg forstår det. Men at skabe et trygt forum, hvor at man kan tale karrierevalg, og man kan tale patientcases, og man kan nørde helt ned i den mindste detalje som tandplejer, finde et fællesskab. Så det er simpelthen drevet af forskellige chapters, hvor vi max er 10 i hver, og primært bliver det designet sådan, at vi skal alle sammen kunne lidt forskelligt, så vi kan trække på hinandens kompetencer. Et fællesskab uden for klinikken. Ja. Men tiltænkt, at vi skal mødes fysisk, men også at vi har nogen, man kan ringe til den torsdag eftermiddag, hvor man har haft en mega svær patient, eller det har været en hammertrælsdag med mange svære patienter, eller en ledelse, der har været svær at danse med, eller simpelthen et sted, hvor man kan finde en tryghed, som er nogen, som forstår en, fordi det er jo ikke alle sammen, der har en kone eller en mand, eller en partner, som er i faget, og nogle gange kan det være mega svært at tage forståelsen helt med hjem i hjemmet, ikke? Jo. Så tanken er, at det skal kunne en masse forskelligt, især det faglige nørderi. Fordi en ting er at gå på kursus og finde et kursus, som man gerne vil. Men her designer vi jo helt selv, hvad vi gerne vil sidde med. Ja. Fra hver gang vi mødes, så er der ligesom et overordnet tema. Og det forventes ligesom, at dem, der er i de her chapters, de er med til at løbe det til måls. Og så skal vi kunne bruge hinandens netværk og kompetencer. Så kan der være en aften, jeg står og fortæller noget om noget. Det kan være, at vi inviterer en ekstern ind og spørger, om vi må bruge deres lokaler til, at de så også kommer og hjælper os med at gøre os kloge på noget, som vi dem i netværket ikke kan. Det skal også være et sted, hvor vi kunne tage folk ind i mentorordninger, eller tage på turnus, hvis man kørt lidt tørt i det på sin egen klinik, eller dødt i det på sin egen klinik, så kan det være, at en af dem spørger mig, lige komme ud og se, hvordan du gør de her ting på en hverdag. Så vi ligesom kan hjælpe hinanden, spille hinanden gode, og finde et sted at have en faglig stolthed. Ja. Det lyder som en fantastisk idé. Og også, at du har rent faktisk fået det ud i livet allerede. Ja, som sagt, det har sin børnesygdom, og vi skal lige finde ud af, hvilken platform vi skal tale sammen på, så alle får beskederne og sådan nogle ting, ikke? Og skal lige se hinanden og finde ud af, hvordan det skal fungere. Men ideen er der, og jeg synes, det virker som om, at det er folk har interesse. Jeg tror også, at behovet er der, ikke? Jo, og det er jo bund og grund også det, vi ser ude i industrien. Der findes jo også de her netværk på tværs af faggrupper og forskelligheder og det hele.
Så det er jo egentlig den del, som man jo også i langt højere grad bør tænke ind i vores egen fagrækker, fordi vi netop har en anden profil. Og jeg tror også, det er noget af det, vi ser, hvis man kigger sådan bag i tiden, hvor man sad en behandler på en klinik med den samme klinikassistent. Det er jo de færreste klinikker, der drives på den måde efterhånden, fordi vi alle sammen har måske et større behov for at være i grupper og have nogle sparringer. Så jeg tænker, det taler rigtig meget ind i den tid, vi også kommer til at se. Ja. Vi har brug for det her med at spare med hinanden, og måske også har brug for, at man kan fordybe sig og blive god til et felt, i stedet for, at man skal være sådan semi-god til en masse forskellige ting, ikke? Jo, og der taler man jo direkte også ind i trivsel. Fordi det har jeg også talt med mange af mine både venner og kollegaer med, at der kommer også et tidspunkt, hvor man kan mærke, nu vil jeg gerne blive rigtig, rigtig god til noget. Og det betyder jo også nogle fravalg af nogle andre ting, og at det også er okay, at man fravælger det, at man ikke har så en ledelse, der siger, du skal stadigvæk lave det hele. Men så kan man jo godt mærke lige pludselig, når man så har fået noget erfaring, man kan godt mærke, at jeg er faktisk ikke god til det hele, eller har lyst til jeg kan ikke fysisk være her til at blive god til det hele. Nej, det er jo netop det her, altså større klinikker, det kan, ikke? Fordi så har du mulighed for at fordybe dig, men det kan du bare ikke, medmindre du vil sende halvdelen af dine patienter ud til specialistopgaver hele tiden, ikke? Ja. Altså, så bliver det også svært at drive en forretning i den anden ende, ikke? Jo. Men jeg tænker, den her både, og det skal ikke udelukke det ene eller andet, for jeg tænker bestemt, der er rigtig god behov for at have det her netværk her, inden for egen faglige rækker, hvor det er, man netop kan spille bold op af hinanden, og få nogle forskellige input, og hvordan gør I tingene her? Jeg sad der netop og tænkte, nej, det lyder godt. Kan man lave sådan jeg tænker også det samme. Hvor kan man komme med? Jeg ved godt, det hedder Hygienist Connect, men du er også tandplejer. Altså, jeg er sådan lidt skabst tandplejer på en eller anden måde. Eller meget interesseret i det. Jeg vil sige, industrien bakker jo også meget, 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 meget flot om det. Altså, jeg har jo en aftale med Plandent om, at de ligesom er en god samarbejdspartner, og vi må bruge deres kursusfaciliteter, og vi kan på den måde få nogle fede rammer også at arbejde i, ikke? Og Aident har jeg haft en snak med, som også vil hjælpe os, og vi kan få lov til at trykteste nogle af deres ting, hvis de har brug for nogle sparringspartnere. Så det er også et sted, altså, at den ene hånd lidt vasker den anden, ikke? At hvis vi kan hjælpe hinanden, vi hjælper hinanden, det er klart. Hvis de har brug for noget sparring for dine tandplejer, der nu sidder i vores netværk, som jo er med og gerne vil tingene helt non-profit, vi er der jo for ligesom at hjælpe hinanden og lære, så er det jo en fed mulighed for os at kunne få lov til at præge tingene i den rigtige retning. Ja, men det er jo også der, vi skal hen, og jeg tror ikke, vi skal være så nervøse for at samarbejde med industrien. Nu er selvfølgelig også, jeg har converted til the dark side nu her, men ja, hold op. Men nej, men jeg kan jo bare se, altså, vi kan jo ikke leve uden industrien. Altså, det kan ikke lade sig gøre. Vi bliver nødt til ligesom at omfavne det hele, og så spille bold op af hinanden, og hvis vi gerne vil have nogle nye, innovative løsninger, altså, vi kan ikke sidde ude i industrien og designe alting, og så prøver vi det ud i klinikkerne, og så enten bliver det taget imod, eller ikke bliver taget imod. Jeg tror, vi i langt større grad skal spille bold op af hinanden, og få brugt hinanden til at udvikle, og lade løsningerne blive innovative også. Så vi ligesom også kan sætte Danmark i forgangsland for det. Plus, jeg ser det igen og igen i forhold til startup-verdenen inden for sundhed, og der er et enormt problem i forhold til ikke innovation, men implementering af det. Fordi der findes et hav af gode løsninger. De kommer bare aldrig ud på markedet. Nej. Fordi altså, man mangler det der bindeled mellem dem, der udvikler det, og dem, der skal bruge det. Og måske er der også et byråkrati, der gør det svært, selvfølgelig. Det er en ting. Men en anden ting er også, har man udviklet sig det rigtige, og har man nogen til at samle det op og bruge det? Fuldstændig. Og der ser vi jo også, vi er jo forskellige fra lægeverdenen, fordi vi har jo rigtig mange læger, som forsker på den ene side, samtidig med, at de behandler, og den mulighed er der på hospitalerne. Den mulighed har vi bare ikke. Det er i hvert fald de færreste steder. Så enten så er du på klinikken, og så er det du gør, eller så skal du træde helt ud af klinikken og gå ind på universiteterne og lave noget forskning derinde. Og det er jo ikke, fordi der ikke er klinikker og det hele, men det er stadig et andet miljø end den travle hverdag, vi ser ude på klinikken. Og det kan godt være, at det fungerer inde på universiteterne i de rammer, der er der, men det er jo ikke sikkert, at det fungerer ude i en travl hverdag. Så det her med også, jeg tror, var det specialtandlægerne, Sjælland, der var begyndt at have havde taget en Ph.D. ind, netop i den praksisnære med det fokus. Og det tænker jeg, vi skal se meget mere af, så man stadig kan have
sin kliniske hverdag, men også stadig kan lave forskning samtidig. Det tror jeg også vil kunne øge trivslen helt enormt. Så hvis man nu var almindelig tandlæge eller tandplejer 3 dage om ugen, og så havde man måske den 4. dag, hvor man så lavede noget forskning, så det kunne godt være, at man stadig havde nogle patienter, men man testede måske nogle forskellige materialer af og så videre. Og så får vi den her praksisnære, og det tror jeg, at der er virkelig behov for, hvis vi også skal skubbe innovationen i gang inden for vores fag. Det tror jeg, du er helt ret i. Fordi jeg kan også bare bifalde det der med, at lave nogle forskellige ting. Det giver en enorm et godt overblik over sin branche og sit fag. Og det gør du jo også selv, og nu er du også fuld gang med, og du har også haft forskellige steder, du har arbejdet med meget forskellige metoder nok. Det giver bare noget, at man ikke kun er et sted og har et sæt lupbriller på, for at sige det, ikke? Jo. At man ser sin verden fra forskellige vinkler. Og vi har behov for hinanden. Altså virkelig, hvis det er det her, det skal lykkes, ikke? Jeg tænker, det giver rigtig, rigtig god mening. Ja. Er der nogen sådan særlige myter, I tænker, vi skal have slået ned i den her forbindelse? Altså netop det der med, at man kun skal være et sted. Det er kun enten forskningen, der ved, hvad det rigtige er, eller det er kun klinikken, der ved, hvad det rigtige er. Altså er der nogle myter, vi skal have kæmpet med her? Jeg tror bare, vi skal være mere omfavnende over for hinanden, og være mere nysgerrige på hinanden, og ligesom både inden for vores eget lille klinikteam, og anerkende, at jamen, klinikken er kun så god, som teamet er. Men når vi kigger på vores bredde også, jamen, så er klinikken, forskningen og innovationen jo også kun så god, som den bliver, hvis vi formår at ramme noget, som passer ind i det hele. Vi kan jo lave nok så meget forskning, som er rigtig fint på papiret, men det skulle også gerne kunne omsættes til noget, som giver innovation i den anden ende. Og man kan vi også sagtens lave innovation ude i virksomhederne. Men hvis vi ikke kan få det implementeret i den anden ende, fordi at det er, at vi har ramt forbi målskiven, jamen så er det jo heller ikke en god løsning. Så er det spild af penge og tid. Det er spild af penge og spild af tid. Så vi har brug for hinanden og alle aspekter, og jeg tror, vi skal turde tale mere ind i, at det er okay at være. Og også bare i dag, når vi laver podcasten her, det er jo igen også et industrisamarbejde, ikke? Men det fungerer, og det åbner bare nogle rigtig store muligheder. Ja. Og netop også, som du også snakker ind i hele det her, som du også er blevet mødt med, ikke? At netværket er blevet taget godt imod i industrien også. Jeg tror ikke, vi skal være så bange for det, og for at samarbejde med hinanden. Der er ligesom ikke nogen, der er the bad guys eller good guys. Vi har behov for hinanden. Ja. Jeg tror, du har helt ret i forhold til, vi har brug for hinanden. Vi kan simpelthen ikke være i den her branche uden, altså, vi har brug for forskere, vi har brug for klinikere, vi har brug for industrien, vi har brug for patienterne selvfølgelig, vi har brug for forskellige dele af teamet, der kan forskellige ting. Det var også noget, vi lige fik snakket om, inden vi tændte mikrofonerne. Ja, jeg tror, hvis jeg har nemlig ved at trække det lidt mere over det praksisnære, og der tror jeg, at man som behandler skal gøre sig det bevidst, hvad man synes er mega sjovt at lave. Hvis du synes, det er sjovt, så bliver du helt naturligt meget nemmere, eller dygtigere til det. Men øvrigt så også finde sig en arbejdsplads, hvor man måske godt tør tale højt om, at man ikke nødvendigvis skal kalde det et speciale, men at man som kollega godt må finde nogle ting, man er dygtig til, og så henvist internt. Altså, man behøver ikke at være lige dygtig til det hele, altså, så bliver du måske halvdårlig til det hele, ikke? Så at man får spillet hinanden gode og taler samme sprog på klinikken, men med forskellige dialekter, så man hele tiden er bevidst om, hvor er det, man har de bedste kompetencer, også tandlæge og tandplejer imellem. Det her med, at man godt tør i tale sætte over for sine patienter, der er blevet sendt ind for en tandplejer, for eksempel sige, det der hul, der havde godt nok aldrig fundet selv, du har verdens bedste tandplejer, og patienten så kommer tilbage til tandplejeren, og de godt tør at sige højt, du har verdens dygtigste tandlæge, prøv lige at se den her flotte fyldning, og så give dem et spejl i hånden. Altså, så vi hele tiden sikrer os, at fordi patienterne bliver mega glade og bliver mega trygge, og vi som behandler får lov til at stråle på hver vores måde. Og det tror jeg, man skal gøre sig lidt mere bevidst om, hvor man har en passion henne, og hvordan man kan få implementeret den passion på klinikken. Ja, og så virkelig løfte hinanden, fordi vi kan noget forskelligt, og vi har forskellige baggrunde. Ja. Endda også, selvom vi har taget den samme uddannelse i nogle tilfælde, jamen det er stadigvæk vidt forskellige mennesker og erfaringer, vi så får bagefter. Ja, vi har jo bare forskellige interesser også, ikke? Og det er også okay. Og jeg tror også, vi skal favne og synes, det er okay. Det er ikke sikkert, at man synes, at endo- eller rodbehandlinger er det fedeste i hele verden. Det kan godt være, at man synes, at den æstetiske pladsfyldning, det er der, hvor man gerne vil. Det kan også være, at man synes, det er fantastisk, at
patienten ligger med kofferdarm på i x antal tid, og der er helt roligt, og man kan fordybe sig i det. Og sådan er vi så forskellige jo. Det er lige det. Ja. Så det leder mig hen til, hvordan synes I så, at et optimalt samarbejde mellem en tandlæge og en tandplejer er? Altså, har I selv oplevet det, eller hvad har I af holdninger til det? Hvem bør gøre hvad? Ja, altså, vil du lægge ud? Det kan jeg godt. Altså, nu har jeg jo taget begge uddannelser, så jeg kan jo også godt se, hvor komplementerer vi hinanden, hvor har vi nogle, hver vores forcer, og det skal, jeg tænker, at tandplejerne er rigtig, rigtig gode til at undersøge, diagnostisere, motivere, kommunikere, lave tandrensninger, og det skal man absolut blive ved med. Men jeg synes også, at man som tandplejer, det snakker vi også om, inden vi var på her, man må også gerne invitere sin tandplejer, man må også gerne som tandplejer spørge på, hvordan ser en behandling ud? Så noget af det, som man har henvist, er det en kariessession, og det har jeg også været ude og snakke om med Tandlægen.dk i det regi. Prøv nu lige at komme ind og så få set den sidste del af en eller anden kariessession, man har henvist. Det kan godt være, at den ser super lille ud på overfladen, men hvis man aldrig nogensinde har set, hvordan det er at sætte bordet på, og man bare går ned i et krater, så mangler man altså den del af læringen i rygsækken. Og jeg tror, jo mere vi kan få den viden implementeret i hinanden, jo dygtigere bliver vi også. Jo mere kalibreret bliver vi. Det vil sige, jo mere kan tandlægerne også ture lægge over i, og nu siger jeg ture sådan lidt med godseøjne, fordi det skal vi også kunne. Nå, men der er også en kulturforandring, men det er der at vi skal kunne mangler. stole på hinandens faglighed, og det kan vi kun, hvis det er, at vi tager tiden til det i hverdagen, til at kalibrere med hinanden, så vi ved præcis, hvor har vi hinanden henne, og hvad er det, vi gør på vores klinik, og hvad har vi af roller. Og det her med, at selvom tandplejeren ikke skal lave behandlingen, men så rent faktisk at vise, at vedkommende får lov til at se, hvordan ser det ud. Det gør jo diagnostikken, det at diagnostisere nemmere i den anden ende jo. Fordi det er lige præcis det skridt, man mangler. Jeg tror godt, jeg tør at sige, at man som tandplejer skal være bevidst om, at være tandplejer er et pissesvært job. Altså, vi skal virkelig kunne mange ting. Ja. Helt vildt. Og alene, oftest, ikke? Ja. Altså, vi skal jo være en god rådgiver, vi skal være patientens bedste ven, vi skal være en mega dygtig diagnostiker, vi skal også lave behandlinger, vi skal jo også nogle gange lige spritte vores klinik af, ikke? Og fremkalde nogle røntgenbilleder. Det er altså virkelig hardcore en gang imellem at være tandplejer. Og jeg tror, man skal gøre sig bevidst om, at man skal faktisk kunne mange ting. Og når jeg går på arbejde, handler det for mig om at være helt sikker på, at jeg er en mega dygtig tandplejer og ikke en halvdårlig tandlæge, så man også er bevidst om, hvor ens kompetencer ligger henne. Og så være drevet af det, at man skal være den dygtigste tandplejer, man overhovedet kan blive, og så også forstå, at kariesdiagnostik er mega svært. Og skal den her visdomstand fjernes, er mega svært. Altså, og PA er jo et kæmpestort felt, som er mega svært. Og der er vildt meget at lave som tandplejer inden for de diverse. Nu er jeg jo så mega glad for PA, og har prøvet at præge min hverdag med det, og er også ude en gang imellem at fortælle lidt om, hvor meget der egentlig er at lave som tandplejer inden for det her felt, fordi der er vildt meget at lave. Så tror jeg også, nogle gange har man, det har jeg også selv oplevet dengang, at jeg havde mega meget fart på at ville alt muligt hele tiden, og jeg skulle bare være den bedste til det, og jeg skulle jo også have lov til at lave det her, og jeg tror lige, jeg trådte et skridt tilbage på et tidspunkt, og blev meget bevidst om, at jeg havde det meget bedre, og blev meget dygtigere behandler og kliniker, og jeg satte mig ned og fandt ud af, hvad var det egentlig, jeg rigtig gerne ville være god til. Ja. Der skal man så også have en klinik og nogle kollegaer, som kan rumme det, og at man, som jeg sagde før, spiller hinanden gode på den måde. Ja. Jeg har været nysgerrig på hinandens arbejdsfelt. Hvad er det, vi kan? Fordi hvis man ikke har taget begge uddannelser, så ved vi det ikke. Så i stedet for at være sådan, se begrænsningerne, så se mulighederne, og så få taget det i dialog også, og måske man endda skulle gå så langt også, så man bliver bedre og bedre til at arbejde i team allerede fra universiteternes side af. Så det ikke er så silo-opdelt, men det er, at man simpelthen får taget fat på det. Og det er jo også det, vi ser i Aarhus i hvert fald, de er i høj grad går i gang med, ikke? Fordi teamet, det synes jeg jo allerede skulle formes på universitetet. Fordi ellers så kommer man jo ud som sådan en silo på klinikken. Helt enig. Jeg tør ikke sige, om det stadigvæk er, som jeg kan da i hvert fald huske, at en gang man blev mødt af på, da jeg gik i skole, at det behøver du ikke at vide, fordi du er tandplejer. Altså, der er grundlæggende dybt uenig. Ja. Så jeg burde jo vide det hele,
Fordi hvordan delen skulle ellers sige til min patient, hvad det er, der skal ske. Ja. Min opgave er at gøre patienten tryg, og gøre patienten tryg i, jeg har styr på, hvad det er, jeg sidder og fortæller dem om, men også tryg i den behandling, de skal til at lægge mund til næste gang, de kommer. Altså mit arbejde er jo, eller tandlægens arbejde er jo nemmere, hvis jeg har gjort mit forarbejde. At de bare skal sige, jamen jeg ved, at du har talt med Patrick, vi skal lave det her, og patienten siger, ja tak, du må gerne gå i gang, fordi jeg har forstået det. Og det er derfor et godt samarbejde. Teamet er guld værd. Ja. Altså, så for ikke at få glemt klinikassistenterne også, ikke? Jamen, det er en del af teamet. Absolut. Ja, fordi de gør eddermame også meget, og de bliver også glemt nogle gange. Helt sikkert. Og det er ikke bare en støttefunktion længere. Jeg har lige holdt et oplæg også i den forbindelse. Klinikassistenterne, det er limen på klinikken. Jamen, fuldstændig. Og de kommer til at gå fra at være vores udelukkende assistenter, og det er der jo mange steder, de allerede er. De er en central og mere teknologisk understøttet funktion. Det er dem, der har styr på det hele. Altså, kan du ikke lige kalde på Susanne, fordi det er altid hende, der tager de rigtig gode røntgenbilleder af 8'erne, ikke? Hun har lige styr på det, eller det er hende der de scanner. De kommer til at vide og skulle så mange ting. Og det er netop et tandpleje-team. Det er ikke længere herre eller fru tandlæge, som nogen stadigvæk sådan prøver at italesætte sådan lidt for sjov, men stadigvæk. Som sagt, der er en kulturændring, vi skal prøve at inspirere til i hvert fald. Man tror også godt i gang derude. Den er godt i gang, heldigvis. Men jeg tror så, der kommer til at ske hvis vi kigger i krystalkuglen ud i fremtiden. Hvor ser vi tandplejen bevæge sig hen? Altså, I har været lidt inde på det, men sådan, kan I prøve at sætte nogle ord på det? Hvad kommer det til at se om 5 år, 10 år? Altså? Jeg tror helt naturligt, vi bliver dygtigere til vores arbejde, fordi at vi får nyt udstyr og bliver mere bevidste om til- og fravalg i vores måde at behandle vores patienter på. Jeg nævnte meget kort lidt tidligere, da vi talte sammen om det her minimal invasiv tandpleje. Jeg tror, det her med, at man bliver som behandler, sætter sig ned og gør sig det bevidst, hvad er det for noget udstyr, jeg gerne vil arbejde med, og hvorfor, gør, at du får en mere effektiv hverdag. Du får passet mere på dig selv. Vi skal altså holde mange år. Der er meget litteratur efterhånden, der beskriver, hvor hårdt et arbejde det faktisk er, og mange af os render rundt med ømme fingre og ondt i håndledet. Og diskusprolapser på vej. Altså så gør dig selv den tjeneste mest over for dig selv, men især også over for patienten, og gør dig bevidst, hvad det er for noget udstyr, du har i skufferne, og putter i munden på patienten. Du bliver bedre til at diagnostisere, hvis for eksempel du har fået fjernet misfarvningerne minimalt invasivt, inden du begynder at kigge i munden. Du kan altså, det er skygger og lys, det hele vi arbejder med, og sidder der noget af vejen, jamen, så kan det være, at vi oversætter karies. Men i øvrigt også altså pusser af først, for eksempel, ikke? Ja, eller bruger en form for airpolish, fordi det er mere skånsomt for tændernes overflade, det er mere skånsomt for dine hænder som behandler. Farver ind noget mere. Kæmpe fortaler for det igen, som jeg sagde. Jeg har svært ved det, da jeg startede, men nu laver jeg ikke andet. Farvetabletter og alle de her ting. Gør det visuelt, både for dig selv, men også over for patienten. Ja. Ja. Rigtig godt input. Ja. Hvad tænker du? Jamen, jeg tænker jo også noget af det samme, og netop også med, at teknologien, den kommer virkelig til at understøtte os og hjælpe os. Vi ser meget mere AI på klinikken. Vi kommer også til at se meget mere AI hos patienterne, tror jeg. At de ligesom også bliver hjulpet derhjemme til at gøre det ekstra, gøre det mere. Vi kommer til at se meget mere, tror jeg også inden for biosolutions, også inden for vores område, at det begynder at udvikle sig. Så vi kommer med på hele den bølge også om, at nu har vi haft tandbørsten og tandpastaen og mellemrumsbørsterne i meget lang tid. Og dem skal vi blive ved med at have. Det skal vi blive ved med at have. Men kan vi gøre noget mere? Fordi igen, så lægger vi tilbage til de tal, du startede ud med. Er det nok? Eller skal vi ud og gøre noget mere? Og det er i hvert fald den vision, jeg har. Det jeg rigtig gerne vil arbejde med. Netop hele det, der sker derhjemme hos patienterne. Hvordan klæder vi dem bedst på? Og hvordan gør vi også klæder vi klinikkerne bedst på, så de får det er rigtig mange ting, man skal tage stilling til på ekstremt kort tid. Kan vi bruge teknologien til at få nogle hurtige input og noget hurtigt feedback til, så vi får et ekstra sæt øjne på, og som i øvrigt så også lidt af kommunikationen med patienterne i sidste ende. Fordi jeg kan se det i munden, jeg har lige fortalt dig det, du kan selv se det her på skærmen, og AI siger i øvrigt det samme med os. Og det vil sige, at vi får også hele den der tredje part ind, så det ikke bare bliver, jamen, det er fordi, du skal på skiferie eller have en ny bil, at du foreslår det her, og det tror jeg også vil gøre noget godt for vores arbejdsfelt, og hele vores omdømme udad til os, at det er, at folk er altså ikke
in it for the money. Altså, det er sundhedsfaglige, der kæmper for det her. Og det er i hvert fald en myte, jeg også gerne vil gøre op med udad til. Jamen, det er altså ikke de pengegriske tandfaglige, vi snakker om. Det er altså sundhedsprofessionelle, som faktisk bare gerne vil vores patienter det allerbedste. Uanset om man så er kliniker, man er industri, man er forsker, hvor er man henne, og om man er tandlæge, tandplejer, klinikassistent, så er det det, der er fokus. Ja. Jeg er vild med, at du siger det der med, at teknologien faktisk bliver en uvildig tredjepart. Fordi det er altså en form for first eller second opinion på klinikken. Ja. Hvor man behøver ikke engang at spørge en anden tandlæge længere ned ad gaden. Du kan egentlig bare spørge teknologien. Præcis. Og så kan vi jo også uddelegere meget mere. Fordi hvorfor er det ikke klinikassistenterne, der kan lave det scan? Ja, allerede, når patienten er kommet ind, så er det første, de bliver scannet. Man har den teknologi, eller hvad der nu ellers kommer. Der man tager røntgenbillederne, der kommer AI ind over. Der er allerede lavet en hel del, og så skal det verificeres. Og så skal det kommunikeres. Men vi kan jo gøre en lang del hen ad vejen, som gør vores arbejdsfelt nemmere. Og det er immervæk mange ting, når vi kigger på hele den her liste, vi skal kunne til en undersøgelse. Det er rigtig, rigtig mange ting, vi skal kigge efter. Det er rigtig mange ting. Og vi ved jo også godt, at har vi siddet og slagtet erosioner i frokoststuen, jamen så vil der være et eller andet, der har lidt mere fokus på det. Og så har man måske lige pludselig set nogle flere med erosioner, så begynder man meget fokuseret på det. Så har man lige pludselig set nogle 8'ere, der har vandret ind i 7'erne og lavet ballade der, så er man lige pludselig ekstremt fokuseret på det. Det er ligesom alle dem, der har taget bidfunktionskurser. Ja, lige pludselig så ser de slid over det hele. Ja. Præcis. Og det er jo det, der sker. Og jeg tror bare det her med, og vi kan ikke, jeg tror simpelthen ikke, at vi sådan kan rumme alt på én gang. Men det kan teknologien, og det er der, vi skal bruge den. Kalibreringen. Ja, kalibrering. Det er også lidt det her med, at man ved, at man har en tryghed på den anden side af væggen, at når man som tandplejer eller som tandlæge henviser internt på klinikken, og man ved, igen, at vi taler samme sprog, men forskellige dialekt, at når jeg har sagt det her til min patient, så er det højst sandsynligt det samme, de får at vide derinde hos tandlægen ved siden af. At patienten bliver mødt i, at vi siger de samme ting, og vi er enige om, når vi henviser internt, at så er det det her, der bliver henvist for, ikke? Jo, ja. Så man ikke lige smider den anden ind under bussen og sagt, ej, det er jeg sådan set ikke enig i den der. Og selvfølgelig skal det jo også stadig være den korrekte behandling, og vi kan alle sammen lave fejl, og selvfølgelig skal patienterne ikke komme til last, hvis der er sket en eller anden diagnostiseringsfejl, og der er noget, der ikke skal laves, eller noget, der skulle have været lavet, eller et eller andet. Men vi skal bare være kollegiale omkring det, ikke? Ja, og man tør finde den tryghed i, at man som tandlæge på en pæn måde kan sige til patienten, hvis de er uenige i den betragtning, tandplejeren har gjort, men man også som tandplejer tør sige til sine tandlægekollegaer, hvis ikke man føler, at den krone er cementeret ordentligt, fordi det er altså dig som tandplejer, der skal holde patienten karies bagefter. Eller hvis fyldningen samler plak et eller andet sted, fordi der er en kant, at man så godt tør sige internt, jeg synes, vi skal lave den her fyldning om, det er for patientens bedste. Og at man så har en tryghed i, at så bliver man mødt af, selvfølgelig gør vi det. Eller i hvert fald, at man så tør tale om, hvorfor. Fordi at der er en fælles forståelse af, at man er der for patienten. Ja, jeg vil med den der, vi taler samme sprog, men forskellig dialekt. Ja. Den er så fin. Ja. Og du sagde det også, før vi tændte mikrofonen, i forhold til faglig stolthed og integritet. Ja. Jeg synes, der skal være en forskel. Altså, man godt tør anerkende, hvis ikke man er dygtig nok. Altså, jeg siger også tit til mine patienter, jeg skal altså lige hente en voksen. Fordi her kommer jeg til kort. Der har jeg simpelthen brug for, at jeg sparer med en kollega, og vi er flere øjne, der har kigget på det. Ja. Og jeg synes bestemt heller ikke, at der er noget forkert i, at man som tandlæge siger det samme. Altså, og hvordan reagerer patienterne på det? De bliver hammerglade. Ja. Ikke? At vi er flere, der kigger på det. Jeg synes, det er så sundt og så fornuftigt. Altså, jeg tænker, at jeg vil kun føle, i hvert fald som patient, at jeg vil være i langt bedre hænder, hvis det er, at man netop tør være åben om sine begrænsninger, ikke? Og tør at stille de rigtige spørgsmål, og bruge sin kollegiale sparring. Ja, helt enig. Hvad tænker I så? Vi er jo ved at være ved vejs ende. Ja. Og det er simpelthen så hyggeligt at have her i studiet, men vi bliver også smidt ud på et tidspunkt. Hvad synes I er den vigtigste ting, vi kan gøre for patienterne i forhold til forebyggelsen? Altså, med dem, der lytter med derude, der har patienter selv, er der en lavt hængende frugt, de kan implementere i morgen, på mandag, næste uge? Sådan et eller andet sådan helt håndgribeligt. Hvad kan vi gøre? Vi skal ikke ud og købe en ny scanner først. Vi kan gøre det her nu, i morgen. Er der noget, som I tænker, det skal vi lige have med?
Jeg tror, vi skal investere mere tid i kommunikationen og i undersøgelsen. Overfor patienten eller hinanden? Både over for patienten, men også over for hinanden. Altså investere tiden i hinanden, investere tiden i kalibreringen, sparringen, så vi bliver dygtigere, men også investere tiden i at tage patienterne. Så den her med, at vi nogle gange, og jeg forstår godt, at undersøgelserne, det er ikke det, der genererer nu og her, men jeg tror bare, at hvis man får undersøgt, og man har tid til at undersøge, så vil man også have tiden til at kommunikere det, der skal være, i stedet for at man sådan tænker, der er også lige det her, men ved du hvad, det tager vi næste gang. Og så er vi jo tilbage til det, du også sagde, Patrick, med, at hvis man allerede der kan sige, der er et eller andet her, jeg tænker, vi nok skal tage stilling til, om det er noget, der snart begynder at røre på sig, jamen så har vi også klædt patienterne bedre på. Og i sidste ende, så kommer vi jo ud over, at det her med, at patienten højst sandsynligt vil takke ja til den behandling, fordi at de har følt sig godt klædt på, og der har været tiden til at tage dialogen med dem. Så jeg tror faktisk på, at selvom vi bruger mere tid, så vil vi benefitte fra det i den anden ende. Ja. Jeg synes, jeg havde så mange, der så spørgerammerne for i dag, at de har lavet hængende frugter, men efter man har siddet her, så bliver man sådan helt men jeg er meget enig med Camilla, at jeg tror også, at det her med, at man faktisk tør have en ærlig dialog med sine patienter, og være ærlig omkring, det koster penge, men tag det ud af ligningen, så vil det her være det allerbedste for dig. Og så på en eller anden måde finde en måde at navigere det på, og så have den tryghed på klinikken, at det er den måde, man tilgår tingene på. Og igen, at man har en faglig tryghed i, at man ved, at det er den samme holdning, man har til tingene på klinikken. Ja. Kalibrering og sparring, synes jeg er mega vigtigt. Ja. Det synes jeg er... det kan vi godt se, om vi kan sætte ind i overskriften på en eller anden måde. Ja. Fordi altså, det er jo grundlæggende for både forebyggelsen og for det fællesskab, man kan have, det er jo, at vi taler sammen og kan kalibrere med hinanden. Ja. Og tør at sige, hvis der er noget, vi er i tvivl om, eller hente en kollega, indgå i et netværk, hvor vi tør at være ærlige og blive bedre. Ja, og have en ledelse og nogle kollegaer, hvor man godt tør spørge. Ja. Altså, hvor man ikke er bange for at sætte sit lys under en skæppe, altså fordi vi kan ikke vide det hele. Men det er også et spørgsmål, hvordan vi bliver mødt på klinikken, når man spørger, ikke? Jo. Ja, og så være nysgerrig på, hvad der er nyt ude i vores felt. Hvad rører der sig af nye ting? Fordi vi ved jo også, at vi måske, i hvert fald ud fra den, jeg tror det var Oris-tandlægerne, der har lavet den her profilering her, at vi overvejende er kvinder på klinikken, som ofte er meget, vi har gjort sådan her tingene, og vi bliver ved med at gøre det her i den kategorigruppe, som måske er lidt forandringsforskrækket, men måske vi netop også skal prøve at være lidt mere åbne over for, hvad er der foregår af ny innovation rundt omkring ørerne på os. Er der noget af det, vi kan implementere? Og jeg ved godt, det tager tid at implementere noget nyt, men måske vi faktisk kunne benefit fra det. Så den tid og den investering, vi ligger i det, det kan være, det kommer os til gode i den anden. Ja. Og om det så er noget til, man anbefaler derhjemme, eller om det er en ny teknologi, der kan hjælpe os direkte i klinikken, men være nysgerrig for det, der sker rundt omkring ørerne på os også. Ja. Og alle er lige vigtige i vores team. Absolut. Ja. Jeg læste en bog i sommerferien, fordi at, det er gået lidt på mode at læse nogle selvhjælpsbøger, ikke? Og jeg hoppede med på den, fordi jeg også havnede en periode i mit liv, hvor jeg måske havde brug for at søge noget sparring nogle steder, og den hedder det hele handler ikke om dig, tror jeg. Den har jeg hørt om. Ja, og den var faktisk fin nok, men altså som de fleste af sådan nogle bøger, der kan man jo tage lidt med, og man kan ikke bruge så meget andet, ikke? Men der talte han om noget, der hedder Søren Lerby-princippet. At du er ikke bedre end din sidste kamp. Det er en gammel fodboldspiller, jeg kender mig. Jeg ved ikke så meget om fodbold. Nej, okay. Men sådan, det er sådan lidt den der stoiske tankegang til ting. Det er med, at vi er ikke bedre end vores sidste handling, og du er ikke bedre end din sidste behandling. Og der er lidt sådan et paradigme med, at når vi som mennesker har haft tilbøjelighed til at gøre en god gerning, så har vi svært ved at lave den næste god gerning. Fordi man har sådan en følelse af, at man har gjort noget godt i dag. Ja, det må være rigeligt. Du gider ikke mere. Præcis. Så jeg synes, at have den tankegang med på arbejde med, at vi skal hele tiden gøre vores bedste på den næste patient, der kommer ind ad døren. Den tror jeg, synes er vigtig. Ja. Og så turde tale sammen, det snakker vi også om inden det her med, at turde tale sammen, og faktisk, altså hvis der er et eller andet, man går og bøvler med, eller at man skal ikke være så konfliktsky, men man skal kunne ture og tage ordet, og bruge sin stemme i det forum, der skal til. Eller hvis man synes, man sidder til et behandlermøde med en vigtig pointe, jamen så skal man ikke holde den tilbage. Man skal simpelthen ud og bruge det aktivt. Ja. For ellers er der bare viden og god energi, der går tabt. Og som i sidste ende jo så ikke kommer videre til patienterne. Ja, lige præcis. Ja.
Så der vil jeg gerne anbefale Christel Ladegaards bog, der hedder Stemmeret, som jeg er gået i gang med. Ja. Som er målrettet kvinder, så rigtig mange af forhåbentlig også lytterne, der ikke fordi mænd ikke må læse den, men fordi vi har en åbenbart en 85% kvinder i faget, ja, trods lige alt. præcis, så der er en vis sandsynlighed for det, men netop det her med at turde tage ordet, og hvordan det er, man gør det, uden at blive måske svedig i håndfladerne, og turde tro mere på sig selv. Uanset om det er, fordi man skal holde oplæg for en stor forsamling, eller det er at tage ordet til behandlermøderne og komme med sine pointer. Ja. Så det er en venlig opfordring til alle de lytter, der sidder derude, som jo måske også tilsvarer den demografi, vi ser ind i, 85% kvinder, det ved jeg ikke. Men i hvert fald en venlig opfordring til at tage ordet og stå ved din faglighed, fordi vi kan alle sammen noget forskelligt, men vi har brug for hinanden som et team. Og alle de andre guldkorn, som I har leveret i løbet af den her podcast-episode. Ja. Og der er i hvert fald ingen, der får noget ud af det, hvis det bliver bag en lukket mund. Nej. Tusind tak for jeres deltagelse i dag, fordi I havde lyst til at komme og være med. Det er jeg virkelig glad for. Tusind tak, fordi I måtte. Det var en fornøjelse. Tak. Tak. Mundhulen udgives af Elysée Dental. Vi vil gerne tale om de dentalfaglige emner, der er vigtige, og som vi taler for lidt om. Vi vil også meget gerne tale om vores produkter inden for protetiske løsninger, intraorale scannere og meget mere, men ikke direkte her på kanalen. Klik derfor ind på elysé-dental.dk eller giv os et ring. Vi er altid klar med gode råd og vejledning fra vores mange eksperter.